1, 2, 3. Nu! Fyn. Jeppe bor i Svendborg. Cecilie bor på Thurø. Cecilies far er kaptajn på et skib. Cecilie og Jeppe går på Svendborg Gymnasium. Jeppe og Cecilies første date er i Odense Biograf. Jeppe og Cecilie tager til København for at være alene. Cecilie tager til Istedgade for at få en tatovering. Cecilie fortæller Jeppe, at hun er syg. Cecilie er indlagt. Cecilie og Jeppe vælger at tage til Gran Canaria. Cecilie og Jeppe er på et hotel i Gran Canaria. Jeppe er meget syg. Cecilie bliver meget syg af kræft og dør. Nu referat. Det handler om en dreng og en pige, der hedder Jeppe og Cecilie. Jeppe spiller basket for Odense Eagles. Jeppe og Cecilie kender ikke hinanden, inden de starter på Svendborg Gymnasium i 1. G. Jeppe ser Cecilie og bliver forelsket i hende. De møder hinanden og bliver kærester. I starten er Cecilie meget lukket, fordi hun ikke vil have Jeppe for meget ind i sit liv, fordi hun har kræft. Efter Jeppe finder ud af, at hun har kræft, åbner hun meget op for Jeppe. De får et meget tæt forhold. Imens de begge kæmper mod kræften, har Jeppe også sine egne problemer. Så som lektier, basket og venner. De tager til København for at være alene imod deres forældre. Cecilie bliver mere syg og tænker, hun vil opdage verden. Derfor tager de til Gran Canaria. De nyder det, men Cecilie får det dårligt, og de tror, det er kræften, men det er det ikke. Hun bliver indlagt igen, og hun begynder at miste håbet. Til sidst dør hun, og Jeppe prøver at blive venner med Jack. Jack tilgiver Jeppe, og de kører til Italien. På tre af siderne i bogen er der tegnet streger. Den første er 1,68 som Cecilies højde. Det næste er 0,22, hvor det er Jeppe, som måler fra Cecilies kravben til næsen, hvor hun er 0,22. Den næste er 0,00, som er, hvor man hjerterytmen inde på hospitalet, hvor man kan se, det betyder så, at hun er død. Budskabet i bogen er, at man skal leve livet og være glad for det, man har. Et andet budskab er, at man skal gribe chancen, mens den er der. Hvis Jeppe aldrig havde talt med Cecilie, havde han ikke fået sådan et skønt forhold. Et budskab er, at livet er uretfærdigt. Selvom Jeppe og Cecilie de har et skønt forhold, kan Jeppes kærlighed til Cecilie ikke redde hende. En af temaerne er sygdommen. På grund af Cecilie, hun er syg af kræft, og hvordan er det, der er at have et venskab med en, der er syg. Et andet tema er venskab. Jack og Jeppe har et rigtig, rigtig godt venskab, som de har haft i mange år. Sidste tema er kærlighed. Jeppe elsker Cecilie, selvom hun er syg.